Når dage bliver til uger. Og måneder bliver til år. Alle selv de største skønheder. Men heldigvis er der håb for nogen af dem. Chipfus og hans team er tilbage med en ny omgang af alle mænds yndlingsmakeover-serie. It's cool enough I'd drive this car. Overhaulen, mandag den 2. juni på Discovery Channel.